klump derinde, ikke over? Samle en klump! Høj, du ligger! På kærligheden! Det gør vi næste gang med. Bare skal en lille aftale. Næste jul, det er sødt. Det er alle sammen bare en midt. Kom igen, Anne. Det er fandme da sjovt. Nu. Kom nu. Skyd! Pas på, Signe! Det er godt! Det er lidt presset! Kom! Er du svag? Har du ikke muskler? Det der med, alle mennesker kan synge. Det er bare ikke alle mennesker, der synger lige godt. Jo, det gør vi. 5 minutter, så er vi kørt. Okay? Jo. Nej. Er du ude på? Er du klar? Ja, så er det ham med. Vi skal hjem med at Det sker der, folk kalder hende ud for det. Du gider ikke det? Der er så meget plads. Hvor de andre, de skal Midt på det her. De skal have robrød. Tror du det? Camilla selv skal være med. Lige for toast. Ja. Du skal jo ikke, Camilla. Nej, det kan jeg altså ikke. Jeg kan ikke lade mad i alt det. Hvad sker der for at blive dig så? Hvad? Hvad skal der blive dig så? Ja, med dig, Lundberg, hvad kan du? Jeg kan sgu gå pasta, kom jeg lige i tanke om. Eller lave lasagne og pasta med flødesovs og pizza. Jeg har opholdt for en husholdning. Spring over. Det har min mor. Du har ikke taget med mig for det hjemmefra. Jo. Du skal bruge hjemme til du bliver 60. Hvad så, stjerne? Kom i der, kom på! Du passer bare! Der er nogen derinde, der skal komme midt på. Kom i der. Så hurtigt! Spil lidt godt. Det er godt, det der. Godt i dag! Rykke. Tysk. Kom nu hjem! Nej. Hvorfor prikker hende den anden ikke ind? Så har der været offside. Fordi hun faldt. Hun faldt ind lige ind til. Der springer mere tid tilbage. Hvad sker der for dig? Der er der over 2 minutter tilbage. Det går du en dag, du. Det tager den med. Fanden synd for mig så flot af. Du scorede på den før, eller? Ja. Så er det op foran! Kom, Signe! Ja, ses. Ja, hej. Lige ved det der punkt der, hvor reflekspunkt. Lige der. Reflekspunkt. Kom, vi skal ind i faldet! Kom! Det der, hvor man Therese, kom nu sidder, derind! trykker lige der. Karina! Herop! Kommer I op i Sønderjylland? Tror jeg, han snakker lidt sjovt. Hun kommer fra Billund. Signe! Vi skal ligge helt over på sidste linje, jo? Billund? Ja. Og så er hun så god tysk. Henriette! Nu er helt frem!
halv tysker, Frank? Nej. Jeg er helt tysker. Er du det? Nej. Er du halv tysker? Din mor er sgu da tysker. Så er du halv tysker. Fremad, kom nu! Har han ikke et eller andet sejt tysk navn? Så? Nej, så du trækker op og alt Nej, til. min far, jeg har hvad er det? Kom bare, træk fremad. Fremad. Kom ind i Hedder du feltet. kun Frank Sørensen? Fuxel. Nej, den har jeg set flere gange. Står der? Sten eller noget. Nej, stem rødt står der. Kom, kør nu på det! Fremad! Inden jeg har set den. Stem rødt. Tror du, vi kan ramme sten? Kom nu frem! Hvis du kan ramme den der, Martin, så giver jeg Færdig! Kom nu! Jeg vil også gerne se den rødt. Så skal vi ind i feltet, kom! Helle, kom herop til basen. Kom ind over. Jeg tror, at folk stemte rødt, bare fordi, jeg ser film. Det er sådan. Hvis man ikke ved det, så stemmer. Det er ikke ondt, Der er jo nogen, der de slår penge på det. står sådan, du bør ikke stemme. Hvis nu du tager for du får en småkage, hvis du stemmer. Ja, netop. Ret alliance. Ja, netop. Det var sådan noget, man kunne gøre. Du får 1000 kroner, hvis du stemmer. Så når du vinder, så tager de bare for... Så kommer lige mere skat. Så tager man Og hun er gået flæske med. Opad! Og så op! Opad vennen, Anne! Opad vennen! Signe! Opad vennen! Hej, Signe. Det var faktisk godt slukket. Sådan, afsted! Det er sgu da ikke håndbold. Op til. Anne, fremad vennen! Det var det næsten så godt som det var så fun saft. Så er det der det forkerte sted. To på den hernede! Nej.